Hej alle sammen, og velkommen tilbage til Jørgen Spiller Detective Pikachu til Nintendo 3DS, som altid efter et like, og hvis vi kan nå de 200 likes, bliver jeg super, super glad. I dag har jeg et spørgsmål fra Lukas Klue. Jeg håber, det er rigtigt, ikke Klue. Nej, jeg tror, det er Klue. Hej Jørgen, kan du lave en spilleserie med Pokémon Leaf Green? Det kunne godt være, at jeg gør det her i fremtiden, men der er rigtig mange andre spil, jeg først skal have spillet. Men Leaf Green, det kunne godt være et spil, jeg gerne vil spille, men jeg tror faktisk, jeg skal spille i hvert fald Pokémon Black 2 først, og så nok også Pokémon Platinum, før jeg kommer til det spil. Så det er nok langt ud i fremtiden, men det er et godt spil, det kan godt være, jeg kommer til at spille. Hvis I gerne vil have en chance for at komme med i den her serie, eller en anden serie, nok en anden serie, så skriv et kommentar nede i kommentarfeltet med et spørgsmål, og så prøver jeg at samle de bedste spørgsmål ud, som kan komme med i et afsnit. Så gør det, det hjælper mig rigtig, rigtig meget. Så er vi nede ved søen igen. Fletchling. Hvad laver du her, Fletchling? Fletch. Du hjælper med undersøgelsen. Nu, tusind tak. Fletch. Okay, du har prikket lidt til en ting, der ligger hernede ved søen. Og det viser sig ikke at være en Pokémon, eller hvad? Jeg tror, den snakker om Feebas. Eller, det viser sig at være en Pokémon. Du gav den nogle medicin, så den, som undskyldning for, at du prikkede til den. Val sagde, at der var en grund til, at den kom ned til Walt sagde, at han plejer at komme ned til søen for at få ingredienser til hans potions, hans medicin og sådan noget. Hvad så, Feebas? Har du noget sjovt at sige til os nu? Hvad så, Feebas? Okay, du kom ned for at jage Crawdonnet. Nå, du ved ikke, hvornår du skal stoppe, hva'? Feebas! Nå, leder du efter nogen? Milo er her ikke lige nu. Du ser, en af Milos venner er her. Han bliver... der er nogen, der siger, at det er ham, der har skyld i, at Crawdonnet der kom her herned til en af hans venner. Feebas! Ja, vi også bekymrer Milo og en af hans venner. Jeg håber, vi kan få tingene på det rene. Fib. Tak. Hvis vi har brug for at kigge under vandet, så skal vi nok lade dig vide. Hvad? Du så noget mærkeligt lige nu. Hvad er det her mærkelige ting? Han finder måske noget til os. Fiba. Wow. Det er i hvert fald et stykke træ, det der. Så du har fundet det her til os. Tak, Fiba. Der er en del af mærket. Fiba. Nå, det her stykke træ er måske vigtigt for vores undersøgelse. Yes, jeg tror, det er en del af det. Jeg tror, vi skal finde alle delene af det der donut-ting. Well, look who it is. Your timing is perfect. It seems Dr. Walls is indeed the culprit. They say there's conclusive evidence. Evidence that we pulled out of the lake. Is that... Yes, it's the symbol for Dr. Walls' home. This proves beyond a doubt that he brought the Crawdon to the lake. And it's all I needed to see. But why? Tim. Time to accept the truth, Amanda. It's too soon to give up. Let's keep investigating. Okay, vi skal ikke give op endnu. Walls vil ikke være i stand til at snyde hans uskyldighed, når han ser det her. Vi har vundet vores lille... konkurrence lige her, ikke her, detektiv. Har den her, sig mig, at den her gut, prøver han seriøst at være en idiot, ham der? Hvem er den Pokémon? Skriv dit svar nede i kommentarfeltet. Okay, hvad har vi her? Det her, det er alt det bevismateriale, vi har samlet ved søen. Du må gerne kigge på det, men vær sikker på, at, men du må helst ikke fjerne nogen ting. Det ligner bare en masse skrald. Det er for tidligt at beslutte det, Tim. Lad os lige tjekke. Den der vil vi gerne have. Kan jeg vide, hvad de her trætstykker er? Der er i hvert fald noget maling på den. Nå, vi har i hvert fald... Vi må lave en note over det. Det var egentlig nok bare det, vi skulle bruge, ikke? Der er ikke noget specielt der. Hov, der er også noget på den anden side. Nå, der var noget andet. Så skal vi vist nok trykke på nogle flere her. Vi har fået... Ja, okay, det er bare Goyle, der ødelægger vores sag, ikke? Jeg trykker bare lige igennem de fleste ting her, fordi... Hov, en fodboldbold. Noget vi har glemt her. Jeg tror ikke, den har noget med noget som helst at gøre. Det kunne være noget fra den boks, som Crawdonnet er kommet i. Okay, vi har fundet to mærker der. Hvad kunne det her betyde? Hvad tror du, Pikachu? Hvad tror du, der er noget med de her træstykker? Ja, jeg tænkte på, at de her stykker træ kunne være dele af den boks, som Crawdonnet kom i. Også dem med donutmærket. Ja, det er rigtigt. Hver af de her har hvid maling på. Så hvis vi samler alle stykkerne, så kan vi måske finde et donutmærke. Måske skal vi prøve.
Okay, så det skal vi måske samle. Jeg føler lidt, at vi mangler at finde alle tingene. Åh, Crodonna vil ikke have, at vi kommer derned. Har det. Hvad er det? Det er en meget mærkelig sten. Det er en del af et monument. Hvad siger Amanda? Hang in there. Det ser ikke så godt ud for Mr. Walls. Jeg tror... Men hvis han ikke har gjort det, så bliver han så stol på dig. Tim, du må ikke give op. Hang in there. Hvad skete der? Jeg ved ikke, skal vi lige kigge på case notesene? Skal vi se, om vi kan lave det der mærke? If we're hoping to solve this, we'll need all the clues gathered by the police. Let's go have a look. Okay, så hvad så? Nå, så vi mangler stadig nogle beviser. Jeg har det. Hvem har med gutten her? Og så kan øen endelig komme til at få noget fred. Der er den mærke, som blev brugt på Walls hjem. Det ser ud som, at det var ham, som fik Crodonna herned. Har du noget? Vi har let over det hele. Og det her, det er alt, hvad vi har fundet. Okay, hvad med dig? Fletch? Og undersøger du altså stadig tingene? Skistermærket blev fundet nær den hemmelige, eller boksen. Måske var det Walls, der har samlet den op. Hvorfor ville han efterlade et klistermærke bare liggende rundt? Det er mærkeligt. Stykker af træ med maling på den. Jeg så ikke noget af det her rundt omkring. Okay, jeg tror stadig, vi mangler et. Det er på tide, vi kigger på vores case notes. Okay. This particular issue is solved. What? No. Det er den store sag. If we're hoping to solve this, we'll need all the clues gathered by the police. Let's go have a look. Jeg tror måske, han vil have os til at gå ned. Enten så skal jeg trykke på noget andet her. Vi kan slet ikke komme forbi ham. Nej. Plask, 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 plask. Nu går jeg lige lidt tilbage her, bare for sjov. Og så ellers så går jeg lige over og ser på de der beviser der. Det kan være, at vi bare skal flippe dem rigtigt, eller et eller andet. Lad os lave det der donut-mærke der. Let's see if we can make a donut mark by fitting the wooden pieces together. I bet you we can. Det tror jeg også, vi kan. Er det overhovedet rigtigt? Think that's all right. This must be the original mark. Doesn't look like a donut though. Listen up. I'll bet if we combine that clue with this mark, we can make a donut mark. Så hvis vi tager det mærke, som egentlig var det mærke, som de troede Walls, så kommer det til at virke. Så bliver det en donut. Right. All we had to do was place the sticker in the middle of the circle mark. Then it becomes a ring. Now it makes sense. This is what the timber were calling a donut mark all along. Sådan. Nu har vi endelig fundet ud af, hvad tricket er. Ja, gutten skurken har først mailet en boks med Crodonna til øen som en pakke til Mr. Walls. Og selvfølgelig så vil chefen putte et mærke, et cirkelmærke på det. Og optagelsen af afleveringen til Mr. Walls for at få ham til at ligne skurken. Det er rigtigt. Så skurken har skiftet klistermærket på ringen og mærket, da chefen ikke kiggede. Og så har Timber fået ned til søen. Men søen er ikke på deres optagelse af destinationer. Nogen har haft brug for at guide Timber ved at bruge et flag, som har brugt ringmærket der. Men der var ikke noget flag i de beviser, vi har fundet her, eller politiet har fundet. Bare rolig, Tim. Jeg er sikker på, at Timber vil vise os, hvor flaget er. Okay, så vi tager tilbage til Timber. Hvad sker der så? Hej, Tim. Hvad end du prøver at gøre, så er det... Hey, Tim. Hvad er det, du prøver at gøre ved at stå her foran Mr. Walls hus? Jeg har tænkt mig at få Timber til at guide mig til et sted. Jeg håber, at det vil lade mig vise, at Walls er uskyldigt, når det kommer til stykket. Hvad? Nå, i så fald så er jeg med dig. Hey, se, vi er alle sammen klar. Lad os så komme i gang, Timber. Timber!
Okay, kan du gøre det? Den siger, at den er... vi ikke skal blande os. Skal vi så bare følge efter den, eller hvad? Okay, vi trykker lige hurtigt igennem det her. Jeg tror bare, vi skal følge efter, eller hvad? Stenet. Kan vi vide, hvor de går hen? Er der en hemmelig vej, eller hvad? Eller så går de bare ned til vandet nu. Er det fordi, vi har vist dem donutten? Det tror jeg, det er. Så nu beviser vi, at vi har ret her. Jeg kan godt lide deres lyd. Tym, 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 tym. Tym, brr, tym, brr. Okay. Harde fyre. Grineren. Tym, brr, tym, brr. Yes. Kommer de så her? Det kan være, de er gået frem. Og der går de. Okay, der er det må bevise det hele. Nu Crowd Donut flyttet sig. Det kan være, vi kan komme derop og se, hvad der sker nu. Nej, går de helt ud til den her statue, måske? Går de lige forbi den, eller hvad? Hvad sker der her? Hvad sker der så, drenge? What? Nu går de over til ham. Hvad sker der? Timber, what's wrong? De er selvfølgelig bange for Crowd Donut. They say their goal is up ahead. You mean past Crawdont? Crawdont. If we search that area, I'll bet we'd find some evidence. Wait! Milo! Oh no! No! Udvikler den sig. Feedback! Are you all right? Phoebe? What? Oh, det er fordi, han har en der skæld på hovedet. Phoebe, that was amazing! Ej, hvor fedt. Nå, så udviklede den sig. Wow, that Feebas. Yep, Feebas evolved into Milotic. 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 Nå, skal vi finde nogle beviser herude? Vi har noget herover. Hey, det er flad. Og den har ringen på det. Det må være det flag, som skurken brugte til at guide Timber. The missing delivery. The ring-shaped mark. The only one who could have done those things in that amount of time. What are you thinking, Pikachu? Could it be? A bolt of brilliance! I know the culprit. Det er Louise. Flad dufter. At duften på fladet må tilhøre en person. Vi bliver nødt til at finde ud af, hvem det er. Okay, det er Louise. What hey, the world? Milo! Er du virkelig Feebas? Du er i hvert fald meget flottere nu. Milo! Og det ser ud som, at du stadig er rimelig ivrig. Milo er glad for det. Tusind tak, Milotic. Milo! I to er i hvert fald rigtig søde. Det er i hvert fald sikkert. Nå, hvad står der her? Hey, har du set det her flag? Milo! Kan jeg vide, om det kunne være det tilhørt? Det skal vi nok snart finde ud af. Hvad siger du? Nice. Jeg havde ikke regnet med, at Feebas ville udvikle sig til den Pokémon. Da jeg var barn, så var jeg nær druknet i søen, og Pokémonen reddede mig, var Milotic. Jeg er så glad for, at jeg så den igen. Tusind takket være den, så kan vi nu søge her i ruinerne. Du har fundet fladet? Ja, det er. Så nu skal vi bare finde ud af, hvem den duft er, som er på fladet. Og vi bliver nødt til at bruge den hjælp. Lad os smutte. Hvem er den skal bruges? Nå, vi skal bruge fladets hjælp til at finde ud af, hvem der dufter af. Hey. Crowd Donut står bare der og koger. Jeg tror altså, det er Louise. Vi prøver lige at gå forbi der. Jeg tror altså, at vi bare skal smutte helt tilbage til, hvad hedder hun... Louise, jeg tror også, det er hende, der er skurken på en eller anden måde. Kan jeg vide, hvorfor delen hun har gjort det? Er det fordi, at han er sådan en beskytter af øen, måske ham der? Det kan være, at hans hus ligger der, hvor hun vil bygge hendes grund, eller et eller andet sådan noget, eller den stil.
og så har hun prøvet at få ham væk og sådan noget, og så skylde skylden på ham. Et eller andet. Det kan også være, hun er i ledtog med dem der, som lavede det der ærgøjl der. Jeg smutter helt tilbage til hende og finder ud af, om hun dufter mærkeligt. Spread. Spread. Har du brug for noget? Den søde duft. Det er ligesom duften på flaget. Det flag, du fandt ved søen, er det samme, har den samme duft som Spritzy. Jeg er ikke sikker på, hvad det er, du prøver at sige, og hvad du har prøvet på. Hvad? Spritz. Det er ikke så godt. Jeg bliver nødt til at... Det vil tage mere end bare vores ord at overbevise folk. Vi har ikke noget valg. Jeg tænker, at vi bliver nødt til at få hjælp fra... Brad. What's eller sådan noget. Kunne det være, at Louise guidede Timber til søen? Louise, du har ikke ved tilfælde været nede ved søen sammen med Timber for en uge siden. Nej, det har jeg ikke. Jeg hjalp Timber-transporten med at kigge efter deres bagage og sådan noget. Jeg havde ikke tid til at tage på en tur på den måde. Det passer med chefens beskrivelse dog. Jeg gætter på, at det har været besværligt for Louise at guide Timber. Nå, kan du vide, hvem der gjorde det så? Hvad så? Ved du noget om det her flag? Hvad er det her? Det ligner en af vores flag, men jeg har aldrig brugt lige præcis det her flag før. Nå, så det er noget, skurken alligevel har forberedt alligevel. Hvad med de her to? Brrr. Aha, jeg ser, så det samme duft kom fra flaget, som guidede dig til søen. Pokémon har en bedre duftesans, end vi har alligevel. Okay, hvad siger den anden? Ja, det er det samme, den siger. Jeg ved, hvad man så skal snakke med. Nu går jeg lige herned, som jeg ikke tror, jeg skal bruge det her til noget. Bare lige se, om man kunne... Nej, vi skal tilbage. Vi har nu snakket Pikachu om, vi bliver nødt til at få hjælp fra ham der. Jeg tror faktisk, han snakker om Brad, fordi vi har alle beviserne. Det kan være, at han alligevel sådan viser sig at være god nok, og sådan hjælper os. Så lad os lige smutte helt tilbage her. Jeg kunne godt forestille mig, at det var sådan noget weird noget. Det kunne godt være. Nu må vi se. Hapsen snapsen. Eller nej, selvfølgelig ham der, han dufter. Han kan ikke lide duften. Det beviser det selvfølgelig. Ah, hey Manekte, kan du fortælle, hvem der den her duft tilhører? Manekte. Kan du se det? Manektes, hvad hedder det, nyeste? Ja, det beviser det. Alt er klart nu. Takket være Manekte. Tim for alle sammen involveret hernede. Selvfølgelig. Det var det sidste bevis. Den er nemlig allergisk over for det der duft. Here they come. Keep your wits about you. Thank you all for coming here. Tim, I know what you're gonna tell us. You figured out who the culprit is. We already know who the culprit is. All evidence points to Dr. Walls. I'll tell you what I discovered. The one who had Crawdont carried to the lake is... Go on. Tell him, Tim. Det er Louise. You, Louise, you're the culprit. That's just a bunch of nonsense. Is this your idea of a joke? Do you have any proof? Of course we do. Show her, Tim. Hvad for bevis har vi, at Louise er skurken? Flaget med ringmærket. Proof? Right here is the proof. What kind of proof is that? It's just the flag for Timber Transport. Yes, that's true. The culprit used this flag and had Timber carry the box with Crawdont inside. If that's the case, then what about this sticker? If your deductions are correct, then the box would have a ring-shaped mark on it, am I right? Guess what? No such mark has been found. Obviously, he's right. And you're completely wrong. He's wrong. The sticker was a trick just to frame Dr. Walls. A trick? As a matter of fact, a ring-shaped sticker doesn't exist. It never has. It was created by her. She used the sticker from Dr. Wall's house and combined it with something she made. Right on, Tim. You tell him. Hvad gjorde Louise klar? Boksen, der havde Crawdont i det. Vi prøver det. We found this down at the lake. It's a piece of a wooden box.
You can see there's a shape that's been painted on it with some white paint. Huh? What is that shape? Well, so when we fit the white parts together, it recreates this symbol. Now, if I put this sticker on top... It's the ring-shaped mark! That's right. Timber thought the mark was new, and they simply followed the flag that they saw had the same mark on it. Could it be? Hard to comprehend. How could someone as savvy as myself fall into a trap? And when the boxes came to the dock, you were there helping the chief of timber transport, weren't you, Louise? Easy, right? 'Cause all you had to do was change the stickers. Of course, while no one was looking. You're right, I could have done that. But how could I possibly have had the time to guide the timber all the way to the lake? Oh yeah, that's the easy part. The chief said while you were sticking marks on the boxes, he had to return to his office and get something that he forgot. True, but he was only gone for a few minutes. Not nearly enough time for me to go to the lake and back. Wrong. All you needed was a few minutes. A sufficient amount of time for you to send a signal out, right? What are you talking about? Who would I be signaling to? Now that's easy. There's only one possibility. Hvem sendte hun signalet til? Spritzy, vel? You signal to Spritzy. Spritz? What? Spritzy? That's right. And here's the proof. Oh, Maynetra. The flag makes you sneeze? That's because Spritzy's scent has soaked into this flag. Which means the culprit used Spritzy to guide the timber. Okay, tingene falder på plads. Dr. Walls is innocent? I have a headache. So, Louise, all you had to do was signal Spritzy. There was plenty of time while the chief wasn't looking. And that means your alibi doesn't hold up. Wait a minute. Why would she want to do something like that? For the tourist resort she wants to build. Wasn't it? You needed to get the land for it. So you framed Dr. Walls, didn't you? Yes, that's right. Why is that so wrong? Building that resort is my dream. I did what I had to in order for it to succeed. How could you do that? You caused trouble for the Pokémon and Dr. Walls! Calm down. It's all right, Milo. The only person you thought about was yourself. That's sad. You'll soon regret that. It's over now, Louise. Come with me. Too bad. She just got a little too carried away. Lesson learned. Nå, så var det Louise, der gjorde det. Det var på grund af det resort der. Walls was innocent after all. So now would be a good time to ask him about R. Nå ja, det var det, vi kommer for. Åh ja, det er rigtigt. Det er derfor, vi kommer. Åh, stenet. Åh ja. Åh, det er noget af en sidemission der. Dr. Walls? I was wondering if you could tell Pikachu and me about R. Yes, of course I can. It's the least I can do for clearing my name. You know what? Come to think about it, this makes you the second person to ask me about R. Yeah? I believe it was about 2 months ago. A man asked me the same thing. And you know, Harry? I recalled he had a Pikachu with him too, just like you. No way! That must have been my father. I'm trying to find him. That's why I came to ask what you know about R. I can tell that this means a lot. All right, I'll tell you everything I know. Okay, så i næste afsnit, der fortæller han alt, hvad han ved. Tusind tak, fordi I har set med. Som altid må jeg gerne efterlade et like, hvis vi kan nå de 200 likes, så bliver glad. Det her er Detective Pikachu til Nintendo 3DS. Og ja, skriv nogle spørgsmål ned i kommentarfeltet. Vi ses. Hej.